En firmaskitur, den giver rigtig mange smil på kinden hele vejen rundt. Jette, fortæl lige lidt om dig selv. Ja, prøv at høre, jeg hedder Jette. Jeg er ferierådgiver hos Sommerrejser. Det har jeg nu været i 22 år, så man kan godt sige, at jeg har en lille smule erfaring i det. Jeg sidder med en del grupper, også med firmagrupper. Og så har jeg min kollega Susie med her ved siden af, Ja. som vi har arbejdet sammen i rigtig mange år. Ja. Det vil du lige fortælle lidt om dig. Jamen, jeg hedder Susie, og jeg har snart været i 18 år. Jeg sælger også både firmarejser og skolerejser. En firmaskitur, den giver rigtig mange smil på kinden hele vejen rundt. For at være aktiv sammen som en gruppe med personer, man indsat kender, men måske ikke kender alligevel helt. Så på en firmatur, der bliver man virkelig rystet sammen på kryds og tværs, og man får ufattelig mange gode oplevelser. Ja, altså man lærer hinanden sådan mere indgående at kende, når man lige kommer ud fra virksomheden af, og det ved vi jo alle sammen, at så er man lidt uden for sine faste rammer, og på en arbejdsplads eller en virksomhed eller sine kunder, så er det i hvert fald altafgørende at lære hinanden bedre at kende. Så hvis du har lyst til at få et uforpligtende tilbud for os af, så kan du kontakte os på enten telefon, vores direkte nummer, de er på hjemmesiden under firmaski. Du kan mail til os. Du kan også bare ringe ind på hovednummer, så kommer du igennem til en af os i hvert fald. Og vi kommer selvfølgelig også gerne ud og besøge jer, hvis det er det, I ønsker. Ja. Altså alle muligheder er åbne for at få et uforpligtende tilbud for os, og få en god snak om jeres kommende firmaskitur. Ja.